Jeg vil i den her video vise, hvordan vi laver de her søde bjørne. Vi skal bruge et stykke tegnepapir, en blyant, en sort tus, saks, viskelæder og eventuelt en lim og noget papir til baggrunden. Start med at tegne bjørnens hoved som sådan en jordbærform, stum hjerteform. Giv den nogle ører og en ekstra streg inde i øret. Nu skal vi have tegnet dens ansigt. Der kan man lige lave en streg ned på midten og finde midten. Tegn en snude og en næse. Og så skal bjørnen selvfølgelig have en mund og 2 øjne. Øjnene laver vi som 3 små cirkler. Den mindste skal farves sort, og så 2 cirkler udenom. Når vi har tegnet vores bjørn færdig, så kan vi lige give den 2 skuldre, og så skal vi altså i gang med at sætte streger hen af bjørnens ansigt, hen af bjørnens ører, og når vi har fået hele ansigtet ud, så er det altså tid til at tage tudsen frem. Øjnene, de inderste cirkler, den kan vi farvelægge helt sorte, og så skal vi altså begynde at sætte små streger imellem de blyantstreger, vi lige har lavet. Og det er altså bare at finde et godt mellemrum, og så gå i gang. Her inde i ørerne, der skal vi lave meget lille mellemrum, så farven bliver mørkere end på resten af bjørnen. Øv dig, gør det stille og roligt i starten, og sørg for, at du får lavet streger med et lille mellemrum, ikke for meget mellemrum, og heller ikke for lidt. Når man først har fundet den rigtige tykkelse, så bliver det lidt nemmere. Du skal nu altså bare udfylde alle de streger, du har lavet med blyant, med den sorte tus. Du skal ikke tegne omridset af bjørnen op, kun lave de her små streger. Det er kun næsen og øjnene, vi farver ud. Tegn herefter skuldrene, og så er vi altså klar til at tage viskelæderet frem, og nu begynde at viske alle blyantstregerne ud. Sørg for at holde godt fast papiret, mens du visker, så det ikke krøller sammen og går i stykker. Nu tager vi endnu en gang vores tus, og så tegner vi altså bjørnens trøje. Du kan vælge at lave mønstre, ligesom jeg gør her, eller måske en fodboldtrøje, eller der skal være blomster. Du kan lave blusen lige som du vil. Du kan vælge at farvelægge blusen med farveblyanter eller tus. Herefter klipper vi altså bare bjørnen ud. Vi klipper bare rundt om, stille og roligt, og så finder du et stykke farvet papir til baggrunden. Så limer vi simpelthen bare bjørnen oven på det farvede papir. Jeg er lige løbet tør farve, så her viser jeg lige med noget guld baggrund. Og det var det, så er den faktisk færdig.